Hej så. Her er så min opfølgning på den første video omkring øh, the legal name, altså vores fødselsattest. Her er lidt omkring historien omkring det her. Så jeg vil starte ud. Slaveriet, det legale navnebedrageri. Lidt for historie. I 1837 blev der lavet et system af den civile registrering af fødsler, vielser og dødsfald for England og South Wales. Det var et system, hvor fattige kunne få visse privilegier samt retteydelse og til gengæld for anerkendelse af deres status som værende ejet som ejendom, som lovlige/legale slaver, også kendt som stavnsbundne tjenere og slaver. Et forlig (a settlement). Et forlig på engelsk kan også være en boplads og svarer så derfor til en frivillig slaveplantage. Slaverne fik en kopi af en original kvittering kaldet et forligscertifikat, også kendt som en fødselsattest, så de kunne overleve imod at de blev slaveejet af kronen og kunne derfor blive sendt ud i hvilken som helst arbejde, der nu skulle udføres. Jamen det var dengang, tænker du jo så. I 1990 under FN og Verdens Sundhedsorganisation, WHO/børnekonventionen, har ordningen med udstedelse af fødselsattester som bevis for en mand eller kvinde er fast medlem af underklassen blevet et internationalt system. Det betyder, at dette gælder for alle i hele verden med en fødselsattest/navneattest. Slaveriet blev slet ikke afskaffet. Det blev til en verdensomspændende kæmpeforretning i stedet. Der er ophavsret og copyright på indholdet af disse attester. Attesterne er ejet af The Crown Corporation, The City of London, kronevirksomheden Byen af London. Ligeledes er alt andet, der er registreret i det navn, du gik og troede. Ligeledes er alt andet også registreret i det navn, du gik og troede var dit navn. Du ejer ingenting, og kan ikke eje noget som helst, når det er registreret. Du ejer ikke engang din egen krop. Da du blev født, blev der lavet en fødselsnavneattest, underskrevet af din mor, far/værge, som derved indgik en konkret, ganske sikker, uvidende aftale med staten/kronen uden dit samtykke. Det gjorde dig til slave, og som slave har du kun visse privilegier og statuetter, som kaldes love, som du skal overholde grundet din slavestatus. Disse fødselsattester er obligationer, bånd, som handles livligt på Wall Street, og fødsels- og navneattesten kan også blive brugt som pant på eksempelvis Kongeriget Danmark. Kongeriget Danmark er en registreret kroneejet virksomhed. Det er ikke et land, der kan låne til diverse uhyrligheder som krigsmateriel, om hvilket gør dig til gældsslave ved vedkendelse af det legale navn. Hver gang du underskriver, begår du bedrageri, da man jo ikke må bruge en andens navn. Det er derfor ulovligt at bruge et legalt navn og fundamentet for den verdens omspændende slaveforretning. Hæng på. Der kommer mere. Jeg skal bare lige have fundet frem til det næste. Illusionen af det frie valg. Valget af et parti eller en person. Hvilket parti tager du? Der er den røde blok eller den blå blok. Venstre eller Socialdemokratiet. Personen, løsgængere, forskellige partimedlemmer. Og så er der de såkaldte ventiler for dem, som ikke stemmer på hverken rød eller blå.
det vil altså Enhedslisten, Dansk Folkeparti osv. Så kan du frit vælge mellem disse kandidater, partier, der allerede er valgt for dig. Det var stillet som spørgsmål. Så kan du frit vælge mellem disse kandidater, partier, der allerede er valgt for dig. Når du kan vi ej. Dette svarer til et barn, der trænger til et bad, men ikke vil gå i bad, og derfor bliver givet et valg mellem en vaskeklud, at gå i brusebad, i karbad, på en badeanstalt, i svømmehallen eller på stranden. Det ender jo i sidste ende med, at barnet vil blive vasket alligevel. Kan du se illusionen af det frie valg? Der er ikke noget frit valg. Det er hele illusionen. Legal fakta er, at der ingen legitime regeringer er nogen steder i denne verden. Og ingen ministre, borgmestre, statsminister osv., der med rette kan sige, at de er valgt ind nogen steder via folkevalgt stemmer. Dertil kommer så alle vælgere, som bruger de legale navne, parentes navnet på fødselsattesten, som er ulovligt at bruge. Det er kun bare advokat, medlemmer, der med en speciel tilladelse/licens kan bruge et legalt navn og praktisere loven/systemet. Har du måske sådan en tilladelse? Nej vel? Bare det at ville stemme i første omgang, eksempelvis om at komme ud af EU eller andet, betyder bare, at du stadig tror, at du behøver at fortælle din slaveherre, at du ikke vil være en del af deres handlinger mere, om hvilket så bekræfter dem yderligere i, at du stadig er slave og derfor behøver at spørge om tilladelse. Disse jeg læser bare rigtig flot. Ding dong. Vi prøver igen. Disse partimedlemmer er medlem af/arbejder for og i samme virksomhed, nemlig Folketinget. Ja, det er en privat virksomhed. Vidste du det? At brokke sig over de forskellige partiers politik, overordne Folketingets politikker, love og regler, er det samme som at blande sig i en privat virksomheds politikker, da Folketinget er en privat virksomhed. Alle disse såkaldte partimedlemmer, løsgængere osv. af Folketinget, bruger de legale navne fra fødselsattesten. Navne, de tror, der er deres at bruge. Fødselsattesten er en stråmand, en død, legal fiktion, et selskab, en virksomhed med en værdi, en gældsværdi, og derved blev til et gældspapir en obligation. Den anvendes som sikkerhedsstillelse/pant af de pågældende lande, registrerede kronevirksomheder, der så kan låne penge til diverse umenneskelige foranstaltninger. Fødselsattesten er ophavsret beskyttet/copyrighted. Fødselsattesten er ejet af kronen, parentes The Crown Corporation, The City of London State, kronvirksomheden, byen af staten London. Det er derfor ulovligt at bruge et legalt navn. Så når Folketingets medlem bruger/stiller op med det kronede eje legale navn fra fødselsattesten, så er det bedrageri. Det er ikke deres at bruge, medmindre der er bar medlemmer og har licens hos baren. Et bedrageri har ingen forældelsesfrist. Når et bedrageri er opdaget, er alle transaktioner vedrørende det oprindelige og de oprindelige dokumenter ugyldige. Ja, det stiller jo unægteligt en masse spørgsmål i gang om hele vores eksistens, altså hvad det er for en verden vi lever i, og hvordan vi bliver taget ved næsen ved altså alt fra tv-medier og hvor mange som er vidne omkring det her. Altså vi er jo med i en stor gang cirkus, altså hvor der er nogle få, der render rundt og ved hvordan altså det her det hænger sammen og mores over befolkningernes uvidenhed, eller hvad skal man sige, hvad der er blevet holdt skjult for os. Altså det er, ja, jeg vil ikke bande, men det er bip på tide, at vi begynder at vågne op til hvad der foregår, fordi at det er plumrøgent, og der skal gøres noget.